julemand har pakker med. Skal du se det her? Hvad er der der? Ja. Jeg tror ikke, jeg kunne. Har du været en artig dreng i år? Fotograferer du? Kan du tage nogle pakker i tæt? Du må tage den første pakke. Kan du lægge den hen under juletræet? Tag den første pakke. Ja. Over med juletræet med den, ikke? Julemanden har pakker med. Det skal ligge under på juletræet, ikke? Der står det fint der. Så ligger jeg det herovre. Rigtig godt så. Knud bliver forvekslet med Gør det igen. juletræet. Tag en pakke mere. Oj. Øj, se en masse pakker. Flere pakker i. Der er mange flere. Der er flere pakker. Kom nu. Øj.